OneTake præsenteres i samarbejde med Elgiganten. Hej, og rigtig hjertelig velkommen til OneTake. Vi har som altid 20 minutter, hvis jeg skal ramme den nette kurier, til at fortælle om spillet, der er gået. Og ved min side en kære gammel ven, medvært Timo. Det er lang tid siden. Det er ikke så længe siden, som det var forrige gang, for der var det rigtig længe siden. Det er rigtigt. Men det er stadig sådan lidt længe siden. Har vi sådan nuancer? Vi ser sådan en tabel for længe siden, og så er det relativt. Altså, hej, jeg starter, som jeg plejer at gøre. Præcis. Det er dejligt, hvad hedder det. Jeg var faktisk ude på Pokémon Twitter. Der var et par stykker, der sagde, Timo er favorit med verden. Altså Pokémon Twitter? Det var Pokémon Twitter. Det er en fed update. Nej, det var jeg. Ny update i Pokémon. Jeg kan da godt høre, jeg skal installere det. Nej, det var før. Det kommer lige i tanke om, da jeg lige sidder og kigger på det. Right in the fields. Ja. Right in the fields. Ja. Så vi kan bare kigge med derude, så må du gerne lige skrive you the MVP. Præcis. You the MVP. men Timo, dagens emner. Yes. Kan du huske vi skal snakke om The Last of Us. Ja. Fordi det skal vi. Vi skal snakke om Crash Bandicoot. Ja. Vi skal snakke om e-sport. Vi skal snakke om ikke helt e-sport, men stadig sådan lidt e-sport, men sådan ikke i det her tilfælde noget med e-sport at gøre. Kryptisk. Så skal vi snakke om ugens udgivelser. Ja, det er rigtigt. Hvor jeg har tvunget dig for 2 minutter til at tilføje endnu en. Ja, og den får jeg høre hver aften til allersidst. Og hvor jeg også stifter bekendtskab med den her endnu en gang. Bare for at prøve noget helt nyt. Bare for at prøve noget splitter nyt, den røde kuffert, den er der. Og den her gang, der er faktisk noget nyt noget. En udfordring til dig. Hey, bro, det sagde du ikke skid om, da vi startede. Det er den nye stil. Vi bliver nødt til, vi bliver sgu nødt til at få det. Okay, Mannequin Challenge og røde kuffert med udfordringer. Okay. Vi kører. Okay, vi kører, og den første er faktisk om ham her, Crash her. Fordi at er vi nødt til at forklare, hvem han er? Jeg sidder faktisk og tænker, at det er 20 år siden. Jamen det er rigtigt, men sjovt nok, så havde vi sådan en afstemning på Facebook, hvor jeg sagde, og vi sagde, hvem er de her kale dækker? Hvem tager den? Hvem får flest likes, ikke? Der var rigtig mange stemt, over 400, så vidt jeg lige husker. Mm. Og jeg sagde, at det gør Mario. Det var Mario, Sonic og Crash. Men du siger altid Mario. Crash, han tog den! Sonic tabte til gengæld. What? Ja, den lille blå lort. Man tror, man kender jer. Altså. Ja. Nej. Men Crash, der kommer jo den her remasterede udgave her næste år. Og det har altså skabt glæde. Hvad er det med Crash? Nej, bror, jeg tænkte faktisk over det på vej herinde. Det er sjovt, du siger det. Da jeg i sin tid var butikschef i GameStop, var der rigtig mange mennesker, der kom ind og spurgte, hvad man burde introducere folk med. Altså ligesom, hvis man introducerer folk til PlayStation, hvilket spil skal de spille? Mm-hmm. Og det slog mig sådan lidt, at ting som Crash Bandicoot og Spyro og alle de der altså titler, de mangler i dag. Du mangler lidt den der form for... Blandt de nye titler, tænker du? Ja, altså intro. Alt i dag er enten super åndssvagt, ingenting, Minecraft eller shooters. Det er det. Der er ikke den der platformer mere, som vi kendte engang. Og den var altså ret essentiel til, at vores spilsmag har udviklet sig, som den har. Så jeg tror i virkeligheden, det er rigtig smart, at de har været inde og køre nogle af de her gamle ting frem igen, som fungerer. I stedet for, at alt skal være de her ultra-retro 8-bit arcade-ting. Men jeg tror lige så meget, at det har noget at gøre med, at den generation, der voksede op med, og så blev Crash Bandicoot, det er dem, der laver spil nu. Rigtigt. Så jeg tror, de savner dem. Du så en periode, hvor alle spil, der udkom, var et indie-spil, med dungeon crawling og random generated terræn og baner og gerne nogle kort ting. Mm. Men det er fordi den generation, der lavede de spil, det var dem, der voksede op med Dungeons & Dragons og Magic the Gathering. Så alle spil, de ligesom lavede, var det, de kender. Så du tænker, det smitter af? Det du vokser op med, du ender med at lave variationer af det selv, når det er dig, der kommer til at lave spil. Hvilket gør det lidt... Jeg har faktisk en til jer. Hvad tror I, den nuværende generation af 10-årige, hvad tror I, de kommer til at lave, når det er dem, der laver spillene? Hvad er det, de vokser op med lige nu? Ja, det vil jeg gerne se. Den lader vi lige hænge der, og så kan I jo svare på den. Jeg tænker, det er måske også lidt et spørgsmål om økonomi. Der er sikkert gode penge i at genudgive noget Crash. Jeg tror, det er billigere end at udvikle noget nyt. Præcis. Men vi skal videre, og det skal vi med ham skuespilleren, der hedder Will Ferrell. Ja. Og ham kan jeg jo godt lide for mange forskellige ting. En ting er, at han kommer ind i alle talkshows, og så er han bare tosset og klædt ud som den ene eller anden. Og så er han Anchorman jo. Det er rigtigt. Og det er en god film. Jamen, det er en klassefilm. Ja, men hvad hedder det? Men hvad er det så, der er med ham? Han, Will Ferrell, han skal gøre det, som Will Ferrell gør bedst. Og det er at påtage sig en enorm akavet, sådan lidt rolle. I det her tilfælde skal han lade som om, at han kan konkurrere med en flok 20-årige, hvilket minder mig lidt om hans anti-Donald Trump-kampagne, hvor han lød som om, at han var en millennial og var sådan, what's up, kids-agtig. Han skal være e-sportsstjerne i en film nu. Det er hans næste atlet. Han har været rallykører, han har været skøjtemand, han har været alt muligt pis. Nu skal han være en 20-årig knægt, der spiller e-sport.
Og det der er spændende, ja. der kommer selvfølgelig e-sportsstjerner med fra den virkelige verden, der også skal spille med i filmen her. Men det man ikke helt ved nu, det er, hvad er det for et spil, han skal ud og være stjernen i? Jeg er vild med, at de har sagt, at vi regner med, at det er noget Dota eller noget League of Legends. Wow, kunne I lige forstyrre på det? Lad os tage noget, der er populært i hvert fald. Ja, nej, men det er sådan de to ting, der sådan kæmper mod hinanden, og I ved ikke helt, hvilken en. Mm. Det kan også. Måske de smider den derud, fordi så tænker de, så ligger de og battler de to firmaer om, hvem der skal ind og have... Det er rigtigt. Det er faktisk ikke det, men i så fald så kommer Blizzard jo bare ind og siger, at han skal spille Overwatch. Præcis. Jamen, så bliver det, ja. Fordi Blizzard er de mest aggressive lige nu. Ja, det må man sige. Men der kan man også lige gætte med, hvad er det for et spil, at han skal spille e-sportsstjernen i. League of Legends, den står rimelig stærk lige nu, tror jeg, derude. Men det kan være, man kan tippe ind med noget helt andet. Jeg kunne se, at det fungerer, skal være ærlig. Det kunne være sjovt. Og så i øvrigt, så er det jo, så vidt jeg ved, så er det de samme, der har lavet filmen om Warcraft også. Ja, de er involveret nogle gange, ja. Så der er håb. I hvert fald. Nogle gange har jeg i hvert fald spillet for. Præcis. Der er nogen. Vi er gamer. Vi elsker computerspillere. Vi gør det ikke. For pengenes skyld. Og lidt for pengenes skyld. Og lidt for pengenes skyld. Men det er fordi, vi er gamer. Okay, hvad hedder det? Og videre også med noget, der lidt. Til det andet sport. Til det andet sport. Ja. Jeg har, Du har det svært, mand. Jamen, jeg har... Ja, men det er fordi, det er et skodspil. Men jeg har... Men det er det ikke. Men det er det. Men det er det punktum. Kan I gætte på... Pause videoen. Kan I gætte, hvad det er, vi skal tage snakke om? Godt. Og dem er der så gættet på FIFA har ret. Ja, præcis. Det er også derfor, det er så langt, siden du har været der. men er jeg den eneste til den her nyhed? Der var sådan lidt... Hvad kan man overhovedet sige? Men det er så fucked up, der. Det er jo nyheden om, at FIFA introducerede ligesom i sympati for homoseksuelle, og ligesom at give den her regnbuefarvede trøje her, for at vise, vi supporter det i hvert fald. Og det er okay. Og det er fair nok. Men det, der så sker, det er jo, at det behager sgu ikke russerne. Ej, wow, lad mig lige se, om jeg har forstået det her. Så homofobiske assholes, undskyld udtrykket, opfører sig som... Er det engelsk ord for... Homofobiske assholes. Ja. Det er en non-nyhed, at de her... Og don't get me wrong, jeg forstår godt, den er der, men det er bare sådan, er der nogen, der har regnet med andet? Er der nogen, der har tænkt sig... Og så jublede Rusland over ideen om, at vi behandler mennesker som, oh, I don't know, mennesker. Jamen, det er så vildt. Men det, der så er med det, det er jo, at der har været den her trøje, man kunne tage på. Men det er jo simpelthen politikerne, der mener, at man bør lave en eller anden form for alderscensur. Fordi det bliver jo påtvunget. Men de stifter jo bekendtskab med homoseksuelle. Det er non-traditionel seksuel adfærdspropaganda over for børn, er det, de kalder det. Resten af verdens generelle udtryk, tror jeg, vist er. What? Okay. Det er bare sådan, what? Det er så svært. Men det er også Rusland i nødskal, men altså ja. Wow. Jeg har det bare sådan lidt, altså middelalderen ringede, de vil gerne have deres verdensbillede tilbage. Det er men lad os nu se, hvad om 2-3 år i USA. Det kan jo være, at lyden ændrer sig, som man siger. Nå, men nu skal vi videre til noget andet, og det er en lidt mere seriøs slags, det er Nintendo. De har simpelthen udfordret folk til, om man kan hacke 3DS'eren. Ja, de har hoppet med på den bølge. Ja. Vi kan ikke forhindre det. Så hvordan sørger I for, at I viser os hullerne hurtigst muligt? Og så betaler vi én gut, og så slipper vi for at klikke på det. Ja. Det er jeg blevet mærket. Ja, hvad ved du mærket? Det er, at det, de især lægger vægt på, det er ikke så meget det der med sikkerhedshuller osv. Det er evnen til at piratkopiere spil og afspille piratkopiere spil. Og jeg kan huske, at der var det der med, at du kunne købe de der blanke. Jeg kunne købe, ja, så var der 362 spil på. Altså. Nemlig, du købte et blank sådan, cartridge, de der små kassetter, og så kunne du bare selv lægge en ROM ind på dem, hvor du så lagde alle de her spil ind, og så kunne du spille alle sammen. Og folk de kom, hvor kan man købe dem? Det er jo lovligt, så det må jeg ikke fortælle dig. Men kom folk oprigtigt og tænkte, kan jeg købe det her i GameStop? Folk været ind i GameStop og spurgte, hvor de kunne købe de her, altså de her smarte nogle, i stedet for at købe dem en af gangen. Det andet, det var da meget smart. Meget smart og meget billigt. Ja, man står sådan lidt. Jeg hørte, det koster kun 100 kroner. Ja, man står sådan lidt. Really? Really? Altså, det er meget sjovt. Men det er selvfølgelig klart, at hvis man ikke bliver informeret om det, så ved man ikke bedre. Jeg ved det ikke. Men okay, så det er simpelthen det, de lægger vægt på. Fordi jeg tænkte lige, om det giver god mening, fordi Nintendo de vil måske gerne have, der er noget mere sikkerhed, fordi at der er mange børn, der altså, bor 3DS'er. Det vil de sikkert også. Mm. Men jeg er 100 på, at de ikke gør det her ud af deres enorme, overbærende, gode hjerte. Men snarere fordi, at man kan se det på bundlinjen. Ja. Get. De har jo sagt, at hvis man er rigtig heldig, så kan man få $20.000 for at løse nogle af de her problemer. Men det er, hvis man finder noget virkelig, virkelig. Ja, hvis du finder noget virkelig godt. Ja, ellers så kan man få $100. Ja, de siger jo ikke, hvor meget du får. Eller hvad der skal til for at få det. Nej. Men ideen er god nok, og det er jo det, der er mange, der gør det. Der er altid nogen derude, der er dygtigere end dem, du har på dit hold, til at finde fejl. Altid. Mm. Jeg kan huske, hvad fanden var det Bibelen i mange år? Der havde du der med, at hvis du kan finde stavefejl,
så fik du nogle penge. Mm. Altså, det var sådan, de fik korrekturlister. Ja, smart. Det er sgu da meget smart. Det kan være, vi skal gøre det med pixelting. Men I får ikke noget for det. Nej, jeg skulle også til at sige, dude, det har I slet ikke råd til. Nej, præcis. Men vi må gerne gøre det. Fordi der er mange fejl. Ja. Men sådan er det. Nå, men vi skal videre, og det skal vi med Samsung. Oh. Det er jo noget helt andet. Det er over i gadget gearverdenen. Yeah. Det er jo den nye Samsung-telefon. Men de vil jo også, ligesom Apple, fjerne jackstikket. Hvad er det, sådan noget splittet på? Jeg synes, det er fedt, eller synes du ikke er fedt? Jeg synes, det er ubelejligt. Jeg synes, det er irriterende, at man har nogle hørebøffer. Helt vildt. Med jackstik. Crazy ubelejligt. Oh. Men kender du det? En lille del af mig, lige så meget som jeg ikke gider at æde deres. Men vi tager et vigtigt skridt. Bullshit. Hvis det her det ikke drejede sig om penge og jeres evne til at sælge trådløse høretelefoner, så havde I vedligeholdt den, og så havde I bare gjort jeres Bluetooth bedre, så den også kunne det andet, og så lige så stille som teknologien fasede noget ud, så ville det blive faset ud. Det drejede sig om penge. Men jeg indrømmer blankt, jeg har selv set mig lun på et sæt trådløse høretelefoner, som udkommer i starten af næste år, hvor jeg er sådan lidt. Fordi der er lys i og alt muligt. Der er lys, jeg kan blinke. Ja, og der er lyd også. Ja, og de er hvide, fordi at ja. Hvide headset, stilsvis kommer nogle trådløse nogen, som jeg skal have. Ja, ja. Så jeg er sådan, jeg kan være ligeglad, men jeg synes, det er pisse irriterende alligevel. Jeg synes, det er ubelejligt. Jeg synes, det er unødvendigt, at de tvinger det frem. Og jeg køber ikke deres argument om, at nej, men det er et vigtigt skridt. Det er ikke vigtigt. Nej. Men vi får meget mere at vide om det i februar. Og der bliver vi klogere på det. Jeg tænker også bare, jeg vil lige bringe på banen. Nu har Apple jo ligesom introduceret det her med, hey, vi går væk fra jackstik. Nu følger alle de andre efter. Stadigvæk. Jeg tror ellers ikke, at Apple var first movers på noget. Der var en del, ikke mere. Der var en del kinesiske firmaer, som gjorde det før. Nå? Dem hører vi bare ikke om. Dem hører vi nemlig ikke om. Vi bor herover, og de er så ligeglade med os. De skal ikke bruge vores marked til en skid, så de reklamerer 0. Åh, findes der ikke over 5 millioner mennesker i Danmark? Jo, men det gør der også i forstaden til Ting Chow Chow. Det er jo... Nul sammenligning. Hvad de sidder på, er det 4, de er nok ligeglade. Er det 4-8% af verdens befolkning, de sidder på selv? Eller sådan noget. Det er sådan crazy. Nå. Hvor er vi henne? Men det var det, fordi jeg skal lige se, hvor fanden er vi henne. Du vil gerne have haft, at jeg snakkede længere. Nej, det vil jeg ikke. Du kunne godt have snakket længere. Fordi så, nej, men det er fordi, jeg kom til at slette noget, fordi jeg så kommet ind i jeres kommentarer henover. Det er nyheden om The Last of Us, fordi du ved, den er der ikke, men den, det er nyheden. Jeg skulle også sige, vi skulle også snakke om The Last of Us. Ja. Jeg nævnte det også. Ja, og det gør vi nu. Okay. Hvad hedder det? Fordi at det vækker altså opsigt derude, at man har annonceret det her The Last of Us, og nu er der jo også kommet den her trailer her. Og det er et rygte. Det er et rygte. Ja, og hvad er rygtet? He dead? Men han er ikke død, jo. Ej, han er så død. Tror du det? Folk gætter på, at ud fra traileren, som en eller anden flink person linker hernede, så kan I lige kigge dem. Og ser nu. Ja, præcis. Ud fra den trailer, så tror folk, at fordi Ade, hun ligesom er så sur, det har hun ikke rigtig været før. Det er trist, hun er såret. Hun er sådan lidt alt. Hun synger godt, jo. Hun synger ret godt. Og så kommer Joel gående ind, og han sådan materialiserer sig ud af hvidt lys, du ved, ligesom himlen. Mm-hmm. Og så kommer han gående ind og siger til hende, what are you doing, kid? You really want to go through with this? Og så siger hun, I'm gonna kill everybody. Og så har folk sagt, who's everybody? De mennesker, der slog ham ihjel. Ja, og jeg køber den 100. Du køber den? 100. Men det er også bare det. Også fordi, som Omar, han skriver som kommentar til den nyhed her, jeg kan godt se, hvor teorien kommer fra, men jeg synes helt klart ikke, at den har holdt. En af de ting, der gjorde The Last of Us godt, var hele samspillet mellem Joel og Ellie. Og, men det kan også godt være, at de går hen og laver en sjette sans. Den der, du ved, filmen, den sjette sans. Der sad man jo også og tænkte, men han lever. Nej, det gjorde han ikke. Spoiler! Jamen, han er også død. Alle er døde. Gandalf også. Ikke Gandalf. Vi er også. Dumbledore også døde. Alle er bare døde. Det gjorde jeg lige. I virkeligheden lever du i en verden fyldt med robotter. Og så, hvad hedder det, er du et batteri, der bliver lavet op, og du ved noget, ikke? Men nej, hvad tror du på den her teori her? Jeg Du er lige lidt med på den, kan jeg er med på den. Ja. Men også bare fordi, de er nødt til at gøre et eller andet. Ej, nej, men også, det kunne de også kan ikke bare lave samme spil en gang til. Mm. Det kan ikke. Det er jo ikke interessant. Hun er blevet ældre. Hun er helt klar, hvis I kigger på hende. Lidt mere sådan en fokusrolle. Hun er ikke så hjælpeløs mere. Det kan være, hun får en lille ven. Jeg skulle da lige til at se, hun har haft sin egen standoff uden Joel. Joel var super fed, det er slet ikke det. Men hvad er mere effektivt end karakter, vi alle sammen elsker, end karakter, vi alle sammen savner? Game of Thrones. Yeah. De slagter deres karakter hele tiden. Hele tiden. Ja. Altså, jeg helt seriøst. Jeg tror, at det er det, der er sket, og jeg tror, det er nødvendigt for at give serien en eller anden form for tyngde. Det er så irriterende. Der er så lang tid til, spillet kommer jo. Og nu kan man bare sidde og gætte på det. Det er lidt ligesom GTA, der kan man også bare sidde. Hvad skete der? Hvad skete der? Hvad tror I? Tror I, at han er væk?
Du tror det. Lad os nu se. Kom med jeres mening. Bare lige en hurtig nyhed fra vores eget lille kontor. Det er, at vi har haft et par mand over at se de nye tanks i World of Tanks. Så hvis man gerne vil blive klogere på det spil, som er en eller anden underlig årsag pumper penge i den slags events, så tjek det ud. Om ikke andet, så havde de en fed tur, de kørte i tanks. Vi har været på en World of Tanks-tur. Det har vi. Det var for crazy. Det var crazy, synes, det var, det er mest. Gør de det her? Det er en af de mest. Det er ikke den vildeste tur, nej, vi har været nej, på. Nej, det er det. Det er det ikke. Men det er en af de vildeste ture. Der kan man også gætte på, hvad er det for en tur? Ja, ja okay. Ja, hey. Hvem er jeg kan gætte, hvilken tur, som var crazier end alt det her? Fordi vi fortalte faktisk ikke noget om alt det crazy, ej, hvis vi var ej, vi var faktisk meget voksne sind. Og modne ud af til. Ja. Men det var vildt. Ja. Nå, men World of Tanks, hvis I gerne vil vide mere om de nye tanks fra Sverige, der kommer med at spille, så kan I gå ind og se indhold, der er lavet både på YouTube og som I nok kan høre, så er det at lave spil-tv, det er jo tydeligvis mere rock'n'roll end at være rock'n'roller. Tydeligvis. Ja, meget. Hver dag. Den der tur var. Okay, men PlayStation har solgt mere end 50 millioner PlayStations lykke. Okay, den kom bare ud af ingenting, den der. Jamen, det er bare fordi den er lige her, og jeg ved, vi har ikke så meget tid. Go. Så jeg vil bare lige sige det. Den er delt med Hitman. Den sprang over. Jamen, det var også bare, fordi det var sådan en moské-nyhed. Jeg har sådan nogle moskéer, og så har vi ikke så meget tid. Nu har du sagt det. Okay, der kommer noget nyt indhold til Hitman. Men altså, ja, det er julebanen. Der kommer noget her. Så du nyder den. For lige at pumpe lidt liv i Hitman ellers. Hey, jeg har ikke spillet alle kapitler endnu. Jeg har spillet det første. De har gode. Ja, men jeg glæder mig faktisk også. Jeg ventede med vilje, og tænkte, okay, jeg gider ikke det her hver anden måned. Okay, videre til brugerkommentarer. Og der har vi altså taget en ind fra YouTube. Bontag også begyndt at lægge på YouTube. Ja. Nu af. Og der er en fyr, der hedder Ricky Tomczyk, som skriver, at vi var inde på årets spil sidste år, fordi vi talte The Game Awards. Årets spil for ham er grundet de fleste timer, han har brugt på det her spil. Det er det her app/spil Clash Royale. Clash Royale. Ja. Jeg kender det ikke, men eller det har jeg så lært at kende nu. Men du kender det godt? Ja, det er de samme folk, der lavede Clash of Clans. Ja. Da de besluttede sig for, at nu kunne de ikke, altså de kunne godt mælke lidt flere penge ud af det, men de kunne ikke helt mælke så mange penge ud af det, som de gerne ville. Så de lavede et så gør du noget, og så counter jeg, så counter du, og så counter jeg, så counter du, og så bygger vi et dæk, og så slås vi spil. Som er det her. Og altså, jeg kender mange mennesker, der pumper tid ind i det her. Addicted til det her. Men nu skal vi ikke tale overspil nu, for det gør vi på et andet tidspunkt. Men hvis du bare lige første indskydelse. Din bedste spiloplevelse i år? Lige nu? I dag? Shadow Tactics. Okay. Jeg overvejede næsten at afmelde og komme ind og optage. Er det rigtigt? Det jeg så har spillet. Ja, fordi det spil, du lige fortalte mig. Vi skal lige have det her med på listen. Det er det, vi skal have med på listen. Ja. Hold nu op. Nå, men det er godt. Hold. Det er, kan du huske Commandos? Ja. Husk det gamle Commandos? Ja. Det er det med ninja. Ja. Det er ninja. Det, helt seriøst, du, det er samuraier. Samuraier og ninja, det er Shogun-perioden. Hvad skete der med det er Commandos. Det er Commandos. Dinosaurer. Dinosaurer læser vel altid ligge mig. Men ninja. Men ninja for helvede. Ja, ninja også fedt. Kastestjerner, nunchako. Men til alle, der nogensinde har spillet Commandos. Mm. Det her er Commandos. Men er der nunchako? Hold opmærke til det. Jeg er kommet langt nok til det. Ah, okay. Det kommer. Jeg har kastestjerner. Jeg har stedet folk hjemme med kastestjerner. Fedt. Nå, men sådan nogle lavede jeg i træsløg. Ja, det var mærkeligt, fordi det var med lavet. Nu er jeg sådan lidt nysgerrig. Nej, men det er en anden historie. Vi har ikke så langt jeg har væk. Det er godt, vi ikke skulle lave ølting, der kunne stå øl i, du ved, til nogle holder, ikke? Det er også næsten det samme. Ja. Kan jeg godt sige. Så jeg lavet en kastestjerne. Nå, det er lige meget. Hvad hedder det? Månedens bruger på Pixel TV er Tagger. Jeg tror, det er Tagger. Det nok være Tagger. Ja. Og, men vi takker. Det? Ja, og takker til takker, fordi at du har været rigtig aktiv. Og der var mange spil den her måned her, det kan jeg lige så sige. Vi havde også nogle af de gamle kendinger, men takker, han har, så vidt jeg ved, ikke fået den endnu. Så nu får han den, fordi han har været aktiv og holdt en god tone. Vi har sådan noget flag. Vi skal godt have flag, ja. Yeah. Der kommer helt sikkert noget ned over skærmen. Sæt flagen her. Jeg glemmer. Sådan. Takker. Okay, hvis I gerne vil blive det i andre, så ind og være aktiv. Og som sagt, så var der altså flere i spil den her måned her. Vi var ved at tage en gammel kending, det kan jeg lige så godt sige. Men så tog vi altså takker, fordi han har været ud. Nu skal vi til ugens andre udgivelser. Spiller. Ugens udgivelser, ja. Ugens udgivelser, det er Dead Rising 4 til Xbox. Og den kommer ikke som en overraskelse. Nej, det gør det ikke. Nej, det er, hvad hedder det, The Last of Us. Nej, The Last... Men jeg har det på hjernen. You had one job. Last you had one job. Yeah. Last Guardian. Yeah. Er endelig udkommet. Ja, og det er sjovt, det ved jeg det. Der er Albert hen altså. Jeg synes, Albert, meget begejstret. Albert snakker om det. Han vinker til os lige nu. Og det sjove er, hvad hedder det, der går ind og ser anmeldelsen, og så bliver overrasket over at det rent faktisk er godt. Ja. Ja, fordi jeg var sådan, jeg var skeptisk. Skeptisk. Ni år. Sund fornuft dikterer at det kan ikke være godt.
Men det er det åbenbart. Oh, ja! Og jeg hørte ikke kun fra ham, jeg hørte det fra ret mange. Lille navnløs dreng, der render rundt med en stor, mærkelig neverending story. Det er en hund. Ja, det var faktisk ikke en kat, det er en hund. Dragehund. Kat. Det er ikke en kat. Dinosaur. Det er også lige var. Og den sidste udgivelse har også været den her uge her, det er... Shadow Tactics. Som er noget med ninjas. Det er Commandos med ninjas. Spil det. Vi nåede det næsten. Vi skal lige, nu får du din challenge. Okay. Og her der er det vigtigt, at du holder den for dig selv. Okay. Fordi... Prøv at se bag, hvad der er lige bag, hvad der er. Der er der en tegning også. Det er Mark Lefebvre, der har lavet en tegning af sin favorit spilfigur. Og så tænker jeg et blankt stykke papir. Cool, men så skal du lave en tegning af din favorit spilfigur. Så kommer din ramme. Og så må du begynde at tegne nu, men du må selvfølgelig ikke sige hvilken. Så kan skal I gøre det nu? Ja, og så kan I gætte, hvad er det så for en, I kommer til at se i en ramme næste udgave af One Take. Jeg skal gøre det færdigt, mens den filmer. Nej, det skal du ikke. Okay, du fordi det er bare sådan lidt... Hvor god er du til at tegne? Det er jeg ikke. Okay.